vi er glade for at se jer i dag her på Audiometer Allé, som vi er selvfølgelig glade for, at vi har fået lov til at kalde vores stikvej, der kommer her. Lige introducerer mig selv. Mit navn er Carsten Kik, og jeg er direktør for, for Interacoustics. Vi har set meget frem til dagen i dag, i over et år nu, siden de første indledende samtaler med Middelfart Kommune og vores planlægning sammen med arkitekterne, talarkitekterne og Viborg Ingeniørerne. Jamen, så synes vi selv, at det ser rigtig, rigtig flot ud på tegningerne, og vi glæder os jo rigtig meget til at komme i gang, og håber også, at det kommer til at ligne det, som I kan se udenfor på tegningerne. Jeg er også rigtig glad for, at Sten Dahlstrøm fra Middelfart Kommune, borgmester fra Middelfart Kommune, er her i dag for at tage spadestik sammen med Vilhelm Jacobsen, som er koncerndirektør for Vilhelm Demant og bestyrelsesformand for Interacoustics. Ja, dagen i dag er jo på mange måder starten på en ny æra for Interacoustics. Efter mere end 40 år i Assens markerer spadestikket i dag, at vi tager hul på et nyt kapitel i Interacoustics historie. Og først vil jeg gerne benytte lejligheden til at takke de mange interakustisk kompetente medarbejdere, der gennem mange år med deres dygtighed, loyalitet og stabilitet har været et fast fundament for firmaets udvikling. Interakustisk startede som en lokalt forankret virksomhed, der i mange år og også op gennem 90'erne var præget af en iværksætterkultur. Med indslutningen i William Demant-familien i 2000 blev Interacoustics en del af en større koncern og tog et stort kvantespring fremad, hvad angår udvikling og målsætning. Og i dag tager vi et nyt kvantespring for at sikre de bedst mulige rammer for arbejdet med de næste generationer af audiologisk udstyr. Med flytningen til Middelfart får Interacoustics mulighed for at skabe en moderne arbejdsplads med plads til innovation og udvikling, og domicilet vil indbyde til kreativitet og samarbejde, og jeg håber, at de nye udfordringsmuligheder vil være med til at bidrage til arbejdsglæde og stolthed. Det har været vigtigt for os at skabe en bygning, der bidrager positivt til Middelfarts erhvervsområde, og det mener vi, er lykkedes med den karakteristiske deltaform. Sammen med Fiberline vil Interacoustics være med til at give et godt indtryk af Middelfart, når man kommer til byen, ikke mindst fra motorvejen. Den centrale placering i Danmark giver os de bedste muligheder for, også i årene fremover, at tiltrække de bedste medarbejdere, så vi kan fortsætte de senere års flotte vækst. Vi har derfor også sørget for at købe en grund af passende størrelse, så når behovet måtte opstå, så har vi mulighed for at udvide med en tilsvarende bygning. Og til sidst vil jeg meget gerne takke Middelfart Kommune for det gode samarbejde igennem de sidste års tid, og naturligvis for, at vi kan kalde den nye vej her Audiometer Allé. Tak for det. Med jeres nye placering her midt i Danmark, midt mellem to motorvejsafkørsler, bliver I meget synlige. Nøjagtigt som hos jeres kommende nabo, som I ser derovre, Fiberline, vil I opføre et helt unikt byggeri, der arkitektonisk beskiller sig ud, og jeres nye hovedkvarter bliver dermed et landemærke for de tusindvis af mennesker, der dagligt passerer forbi på vej til og fra Middelfart Kommune. Det kommer ikke sikkert som en hemmelighed, at vi i Middelfart Kommune mener, at I har truffet et rigtig godt valg med byggeriet her. I form af jeres nye beliggenhed, let adgang til motorvej, jernbane, lufthavn, og ikke mindst til højt uddannede og meget kvalificeret arbejdskraft. Og jeres vel efterhånden 200 kollegaer vil let kunne komme hertil og herfra, uanset om de vælger offentlig eller privat transport. Men selvfølgelig vil der helst have, at de bliver her. Jeg vil da sige her i dag, vi har i hvert fald altid masser af gode og attraktive grunde og huse til salg. Lad endelig det sige. Jeres nye bygning får en deltaform, der leder tankerne hen på et moderne stedfly, og på den led er symbolikken i orden. Interacoustics er jo en medico-virksomhed, der beskæftiger sig med det mest moderne inden for højteknologisk audiologi-testudstyr. Middelfart Kommune er i hvert fald stolt af at være hjemsted for endnu en højteknologisk global
og eksportorienteret virksomhed, der på den lange bane er i vækstmarkedet, forstået på den måde, at vi jo alle sammen bliver ældre og ældre dag for dag. Samtidig har vi i dag en forventning om, at der hvor kroppen eller i det tilfælde hørelsen svigter, der kan teknologien hjælpe os videre og bevare eller forbedre vores livskvalitet. Og det kan I heldigvis i rigtig mange tilfælde være med til, så der er god grund til fremtidstro og tro på vækst. I er derfor kommet til en helt rigtig kommune, for i Middelfart brander vi os selv som en grønne vækstkommune. Vi mener det helt alvorligt. Vi er grønne, og vi er vækstorienteret. I og Middelfart Kommunes øvrige virksomheder skal kunne mærke, at vi er her og hjælper med til at fremme jeres vækst. Vi lægger ikke hindringer af vejen. Vi rytter hindringer af vejen. Derfor var det også med stor glæde, at vi gik fra en 12. plads til en 9. plads blandt samtlige kommuner i Dansk Industris undersøgelse over erhvervsklimaet. I samme undersøgelse blev vi nummer et, siger jeg, i evnen til at fastholde eksisterende og tiltrække nye virksomheder. Nøjagtigt som det grønne og vækstende Middelfart Kommune er to sider af samme mønt, så er kommune og virksomheder også uadskillige størrelser. Vi er præcis lige så godt kørende som vores virksomheder, hverken mere eller mindre. Men vi kan altid blive bedre. Det er sådan, kommunens medarbejdere tænker, for kun sådan bliver man bedre. Derfor er jeg også sikker på, at store og mellemstore virksomheder fortsat vil tilvælge Middelfart Kommune i de kommende år, nøjagtigt som Interakustik, Carl Hansen og Søn, Stofa, Fagerby Værk, og jeg kan nævne mange flere firmaer, som har gjort det seneste år. Jeg vil i hvert fald i dag, på denne første forårsdag, byder rigtig hjertelig velkommen til medarbejdere til Interakustik. Jeg er medarbejder. I arbejder for at højne livskvaliteten for os andre. Og nu vil jeg gerne grave, men inden da, så synes jeg, at vi skal råbe et hurra, både for den flotte bygning, som vi står i om et års tid, og også for de håndværkere, der snart går i gang med at opføre den. Så bygningen og håndværkerne længe leve! Hurra! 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 Ha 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 ha.